right, huh? Salam. Jeg har altid været den her torse, der skred og rejste ud og var fra alle mulige farlige steder. I have 4 kids at home. They need me back. I need to make money for them. Og det har også altid givet mig sådan en eller anden ro, at jeg vidste, at worst case scenario, altså, så havde de deres mor. Min ekskone er blevet skidesyg. Hun har fået kræft i hjernen, som i yderste konsekvens kan betyde, at hun ikke overlever. Så, søske. Vi ses, far. Love you. Ses om en uge. God tur, ja. Se, knægt.